Hallo med jer, og velkommen tilbage. I dag der skal vi kigge på at få den her lille fætter inde i Smart Home. Og hvis der er nogen af jer, der ikke lige helt ved, hvad det her det er, så er det inverteren til mit solcelleanlæg. For jeg fik for nogle måneder siden sat solceller og inverter og batteripakke op. Og så samtidig der skiftede man elmåleren til en summationsmåler. Og det gjorde så, at jeg ikke kunne bruge det modul mere, som jeg havde i min gamle elmåler, som jeg brugte til at trække informationer ud om mit forbrug. Men for at den her rent faktisk ved, hvornår den skal bruge batteriet, og hvornår den skal trække strøm ind fra selve nettet, så skal den jo også vide, hvor meget forbrug jeg har, og hvor meget der kommer op fra, og selvfølgelig hvor meget den skal trække fra batteriet. Så til det, der sidder rent faktisk et smart meter her, som fortæller inverteren, hvordan selve mit forbrug ser ud. Og den information vil jeg jo gerne have op i mit smart home. Og grunden til, at jeg oprindeligt valgte sådan et Grovat-anlæg, det var fordi jeg så, at der både var en integration til Homey, og der også var integration til Home Assistant. Problemet er så, at efter jeg så har fået den, så kunne jeg så konstatere, at appen til Homey understøtter ikke den her model, og integrationen til HA, som ellers kobler op sammen med deres cloud service, understøtter heller ikke den her. Hvilket jeg i sig selv synes er lidt mærkeligt, når nu du kører via deres cloud service, burde det så ikke være de samme ting, den kunne trække via API'et, men det virker i hvert fald ikke. Så nu har jeg kigget lidt på en anden løsning ved at forbinde til en port, der sidder hernede i bunden af inverteren, og så over til sådan en USB-dongle her via et netværkskabel, og så til en Raspberry Pi. Og på den, der har jeg så flashet noget, der hedder Solar Assistant, som gerne skulle understøtte et hav af forskellige invertere. Så nu skal jeg se, om jeg kan få det til at virke, fordi det gode ved Solar Assistant er, at udover at være nemt integrerbart med Home Assistant, så kan den også levere data via MQTT. Og det vil jo så sige, at så burde jeg også kunne få det ind i Homey. Og der er god dokumentation på Solar Assistants hjemmeside til, hvordan man får flashet det på sådan et SD-kort til en Raspberry Pi, og også hvordan man får sat det op til de forskellige mærker af invertere. Så den del vil jeg ikke gå nærmere ind i. Jeg vil bare skynde mig at få lavet noget netværkskabel her til den her dongle, så vi kan komme i gang med at prøve at se, om vi kan få den i noget smart home. Jeg fik lavet kablingen nede i kælderen, og jeg har også snydt lidt, som man siger, og fået det hele til at virke, sådan så jeg kunne vise jer noget ordentligt. Men hvis vi lige starter fra begyndelsen, så selve Solar Assistants hjemmeside her, hvis man klikker på Help heroppe i toppen, så har de herinde rigtig meget hjælp til både hvilket device man eventuelt kan bruge, og lidt længere hernede af, hvordan man får installeret på et SD-kort til sin Raspberry Pi. Og hvis vi kigger her i menuen over i siden, så kan vi se, at der ligesom er forskellige sektioner for de forskellige typer invertere. Og jeg har jo så en Grovat med den, der hedder SPH. Og herinde under, der står så, hvordan man forbinder ens inverter med selve Raspberry Pi'en. I mit tilfælde, der skulle jeg bruge den her sektion, og dermed jeg skulle bruge det netværksstik, der sidder der i min inverter. Og på selve den lille dongle, jeg har købt, jeg skal nok linke til sådan en dongle hernede i beskrivelsen, der er 2 skrueterminaler, en der hedder A og en der hedder B, som er det, der er repræsenteret her. Og hvis man kender sine netværkskabler, lidt ligesom der står hernede, så den der etteren der, det er den, der hedder hvid-orange. Så det vil sige, at det netværkskabel, man laver her til inverteren, der er den, der kommer som hvid-orange i den anden ende, hvor man, hvis man bygger stikket selv, er det nemt nok, og ellers hvis man køber et kabel, så klipper det ene stik af i den ene ende, så er det den hvid-orange, der skal forbindes til B, og den hvid-blå, der skal forbindes til A, for det er den der hernede på nummer 5. Så det er egentlig ret meget lige ud af landvejen, og hvis man bruger en af de rigtige typer dongler, så autodetector Solar Assistant selve donglen, og der kan vi jo lige tage et kig her på mit anlæg. Så hvis vi starter med at gå i konfiguration herover, så har vi lidt information om, hvis man har tænkt sig at køre Wi-Fi. Det har jeg ikke, for jeg har ikke noget Wi-Fi-modul i den Raspberry Pi, og det giver heller ikke nogen mening. Altså min Raspberry Pi sidder lige ved siden af et rackskab, så det er smartere at køre med kabel. Og det kan man så også se her. Den er forbundet til netværket via ETH0, som er, LAN-forbindelsen. Og hernede, der har vi USB-porten, hvor den har fundet, min dongle, og så er der blevet trykket på Connect på et tidspunkt. Og det man kan stille på, inden man forbinder, det er herunder, det er noget med, hvor stort anlægget er. Og der kan jeg lige se, at der er kommet nye indstillinger her, som i øvrigt står forkert, efter jeg har opgraderet softwaren. Så det kan vi jo lige fikse. Vi går tilbage. Disconnector, trykker Advanced, og den her, den er så på 12,8 i mit tilfælde. Og så en ting, jeg fandt ud af med min her, det var, at den her, der hedder Battery Temp Multiplier,
Den skulle i mit tilfælde stå til 0,1, og til at starte med, der stod den faktisk til 1 der. Og det gjorde, at de temperaturer, den viste jo så var gange 10 off i forhold til, hvad temperaturen rigtig var. Og vi går tilbage igen og trykker Connect. Og det vi så har her, når vi er connected, der har vi den her, der hedder Settings her. Og det, som jeg synes, der er rigtig interessant her, det er faktisk den her nede. Prioritetssettings. Og så ydermere den her, der hedder Schedule hernede. Og først og fremmest skal vi lige kigge på de begreber, der er her. Heroppe. Vi har den, der hedder Load First, som er ens forbrug først. Så det vil sige, at solcellerne forsøger på at dække forbruget først, og hvis der så er mere tilbage, så læser den over på batteriet, og hvis batteriet er fuld, så læser den det videre ud på nettet. Så har vi den, der hedder Battery First, som betyder, at det strøm, der kommer fra solcellerne, skal forsøge på at lade batterierne, før den dækker ens forbrug i huset. Og der kan man ydermere stille den til, hvor er den henne? Den der. Det betyder, at den rent faktisk bruger strøm ude fra elnettet til at lade batterierne. Så det vil sige, at i de måneder, hvor der stort set ikke er noget sol, der kan man rent faktisk gøre det, at man lader sine batterier fra nettet, når strømmen er billig, og så bruger strømmen fra sine batterier, når strømmen er dyr. Og så er der selvfølgelig den sidste her, der hedder Grid First. Det er, at den bare læser alt det strøm, den producerer, direkte ud på selve elnettet. Og så har jeg indstillinger her til, at den max skal lade til 80%, og den max skal aflade til 12%. Og grunden til de indstillinger, det er for at beskytte batteriet mest muligt, sådan så at det holder længst muligt. Og det gør jo selvfølgelig også, at selvom min kapacitet på batteripakken er 12,8, så har jeg jo i virkeligheden omkring 30% mindre kapacitet, jeg kan bruge af. Det jeg så bruger det her til med at kunne skifte, hvilken state den er i her, det er, at jeg laver et tjek på, hvornår min elbil den lader, og så skifter jeg staten på inverteren her over til Battery First, og det vil jo sige, at så står den til at forsøge på at lade batterierne, og dermed aflader den ikke batterierne. Så lad os sige, at elbilen forsøger på at lade ved klokken 2 om natten, så er der selvfølgelig ikke rigtig noget sol, men i og med, at jeg sætter den til Battery First, så hælder batteriet heller ikke det strøm, den har lavet over i det andet batteri i bilen. Og når elbilen så fortæller mig, at den er færdig med at lade, så skifter jeg tilbage til at køre Load First, sådan så at den går i gang igen med at bruge det batteri, jeg har nede i kælderen, til at dække selve det behov, vi har i huset for strøm. Og grunden til, at jeg kører det sådan, det er, at jeg har et abonnement hos Clever til min elbil, hvor jeg får refunderet strømmen en til en på det, jeg bruger til bilen. Derfor giver det ikke nogen mening at bruge min egen strøm nede fra batteriet til at lade elbilen med. Og for at den rent faktisk kan lave det her skifte, så skal det være inden for en schedule her. Og det er derfor, jeg har en schedule hernede, der faktisk dækker et helt døgn. For det, der så sker i praksis, det er, at når jeg ændrer til Battery First, så enabler den bare den her schedule, som siger, at det er i den her tidsramme, at den skal køre Battery First. Og når jeg så vælger at slå den tilbage på Load First, så disabler den bare den her igen. Hvis vi så går tilbage til indstillingerne her og scroller helt ned i bunden, så har vi lige lidt om tidszonen, og om der er kommet nye opdateringer. Og så til allersidst hernede, der er den her, der hedder MQTT Broker, hvor vi netop kan sætte den til at køre sin egen MQTT Broker, men altså ikke klient. Og det er så også det, der gør min sidste video relevant, den jeg linker herop til, så man nemt lige kan få koblet den her sammen med sin eksisterende MQTT Broker. Og igen, hvis man kigger herover på selve Solar Assistants hjemmeside, så hernede i bunden, så har man både om, hvordan man sætter det op i Home Assistant, og også hvordan man kigger på integrationen til MQTT. Solar Assistant har i sig selv nogle ganske fine dashboards og fine charts til, hvis man gerne vil have et display siddende, der viser noget omkring ens forbrug og ens produktion. Og bare lige for at vise et eksempel på det her med, at jeg skifter rundt mellem om må bruge strøm fra batteriet eller ej. Så her kan vi se, der alt den blå der, det er der, hvor den forsøger på at dække mit forbrug i huset. Og vi kan se lige her, hvor elbilen begynder at lade, så dropper den blå. Og lige så snart elbilen er færdig med at lade her, så kommer den blå igen. Og det samme kan vi lidt se her. Elbilen har ladet her i løbet af natten. Og da først den er færdig, så kører vi tilbage på batteriet. Det der så sker her omkring ved, det er, at min elbil begynder at opvarme. Fordi at
der sidder den jo stadig til laderen og bliver sat til, at om morgenen, inden jeg skal på arbejde, så varmer den kabinen op. Men det registrerer Tesla-appen ikke som værende charging. Og derfor ser vi rent faktisk her, at lige så snart den begynder på det, så tæsker mit batteri af ned i kælderen og aflader en masse strøm til bilen. Og det gør så, at jeg ligesom løber tør for strøm herhen omkring ved på mit batteri. Og bliver nødt til at importere noget fra gridet igen, indtil der så kommer sol igen. Og af selv samme årsag, der skal jeg have lavet en løsning, hvor jeg decideret måler på selve laderen til bilen, i stedet for bare at stole på de data, der kommer ind fra selve bilen af. Men der skulle Dennis fra Shelly gerne komme på et tidspunkt lige at hjælpe mig med at finde stadig noget lækkert i min eltavle. Med hensyn til Home Assistant, der har jeg fulgt den ganske fine guide, de har herinde på Solar Assistants hjemmeside. Det vil sige installeret MQTT-integrationen, givet den IP-port på Solar Assistant. Jeg enablede Discovery, og så dukkede der en inverter op. Og hvis vi kigger over i Home Assistant, så har vi den her. Og som vi kan se, så har vi en masse ændringsmuligheder heroppe i toppen. Og alle statsene med sensorerne hernede. Og som sagt, den eneste, jeg rigtig ændrer på sådan, via automatiseringer, det er den her, der hedder Load First, Battery First. Hvis vi så tager et hop over i Homey, fordi det er jo herover, hvor det ligesom for mit vedkommende bliver interessant. Og først og fremmest skal jeg lige sige til jer, I skal ikke tage jer alle de ting, der har små røde trekanter på. Det er fordi, at jeg er i sådan en migreringsfase, hvor jeg har min nye Homey Pro her, og jeg har min gamle Homey Pro hernede. Så jeg har nogle ting kørende på den nye, og nogle ting kørende på den gamle. Men jeg har allerede indlæst en backup fra den gamle på den nye, og så bare disablet en masse ting. Men hvis vi lige går over i Flows her. Udendørs, så har jeg nede Tesla hernede. Der, Tesla og Grovet. Og det jeg prøver på at tage højde for her i den første del, det er reelt set bare, om bilen den lader, eller om den ikke lader. For jeg har her, hvis den går i gang med at lade og er hjemme, så skift inverteren til Battery First, og så send mig en besked. Og tilsvarende hernede, hvis den stopper med at charge og er hjemme, så skift tilbage igen og send en besked. Og så forsøger jeg på at kompensere for det der, jeg snakkede om med, at den også bruger laderen, når den varmer op. Og det forsøger jeg på ved at sige, at når den starter de her med at varme bilen om morgenen, så skal den også sætte inverteren til at køre Battery First. Og når bilen så forlader hjemmet, så skal den sætte den tilbage igen. Og det er ikke nogen køn løsning. For hvad nu hvis den bliver sat til at varme bilen op, men jeg så af en eller anden underlig årsag ikke skal på arbejde alligevel, så stopper jeg varmen ud i bilen, men så kører, så kører inverteren stadigvæk på Battery First, i stedet for Load First. PT har løsningen så været, at jeg har sat den her lille kør nu-knap, som direkte bare skifter over til, at den skal køre Load First. Men så er vi tilbage til, hvorfor jeg gerne vil have skiftet den her funktion ud med bare at lave strømmåling direkte på, hvad elbilladeren den gør. Og som man kan se her, så bruger jeg en app, der hedder MQTT Client på min Homey. Og der kan vi jo lige kigge hernede. Den er der. Og jeg kan kun anbefale, at hvis man rent faktisk bruger MQTT til sin Homey, så at have de tre apps her, MQTT Broker, Client og Hop. De har forskellige funktioner, men hvis man først bruger MQTT, så har man lidt brug for alle funktioner. Og så kan det selvfølgelig godt være, at man allerede har en MQTT-broker et andet sted, og så fair nok, så lad være med at bruge den her. Men tilbage til MQTT Client, ind i Configuration her, der sætter man, hvilken broker man gerne vil forbinde til. Og i det her tilfælde, der jeg kører med en broker direkte på Homey, så derfor så kan jeg bruge 127.0.0.1 som IP-adressen, og så standardporten, et brugernavn og password, og det er egentlig det. Så scroller man ned i bunden og gemmer. Og hvis man har lyst til at trække en masse informationer ud fra sin Solar Assistant og vise dem i Homey, så giver det rigtig meget mening at bruge den, der hedder MQTT Hub. Men for at den virker, skal man også bruge MQTT-brokeren. Og så er vi tilbage til den video, jeg viste tidligere med, hvordan man linker MQTT-serverne sammen, så man kan få alle informationerne på kryds og tværs. Og hvis vi connecter til selve MQTT-brokeren med MQTT Explorer, så kan vi se det her Solar Assistant Topic, som selvfølgelig kommer fra den MQTT-server, som kører på Solar Assistant. Og så har vi ligesom to underkategorier her. Vi har den her, der hedder Total. Der har vi, så vidt jeg husker, batteridelen. Der er sådan noget her som State of Charge og sådan noget.
Altså hvor mange procent det er ladet. Og det er jo netop en interessant information at få, hvis man gerne vil vise nogle stats for ens anlæg. Og ned under selve inverteren, der har vi alle de andre stats. Så noget som også netop kører den load first, eller kører den battery first, eller grid first. Og hvis vi lige tager et kig på en af de kommandoer, jeg har til at sætte, om den kører battery first, load first, så kan vi se her, topicet hedder Solar Assistant /inverter 1, output source priority. Så det vil sige, at vi skulle gerne kunne finde en hernede, der hedder output source priority. Den er der. Og der står, om det er load first, battery first, eller hvad det er. Og så kan vi se, at den hedder state, som er hvilken state er den i. Og i stedet for state, så kan man bruge set til at sætte en ny state. Og det gælder egentlig for alle de her forskellige, topics, der er. Og det er så også lige præcis der, hvor vores MQTT Explorer virkelig kommer på sin plads, fordi man kan sidde her og browse igennem og se, hvad for nogle forskellige topics der er, og om det er noget, man kan bruge til noget. Jeg har jo for eksempel lavet den her, som hedder solcelleanlæg. Og den første her, der har jeg brugt et kunstnerkort for at vise selve, om den kører load first, battery first eller hvad. Men jeg skulle reelt set bare bruge informationen. Og hvis vi så lige klikker os over på den anden herovre, så har jeg henholdsvis hernede, der har vist som luftfugtighed, det er batteriprocenten. Og så har jeg noget med, hvor meget strøm jeg trækker ind ud fra grid, hvor meget batteriet har, hvor meget load huset har, og hvor meget solcelleanlægget producerer. Og måden jeg lige ved det på, hvad der er hvad af de her, det er fordi jeg lige har snydt lidt, som man siger, og lige kigget herover i Solar Assistant. Men hvis nu jeg skal bruge informationerne til noget i Flows, så har jeg dem nu herover. Og så ved jeg selvfølgelig godt, at det ikke er den pæneste løsning, men nu går jeg jo heller ikke og kigger på de her stats hele tiden, og hvis jeg endelig gjorde, så vil jeg muligvis bruge graferne her i stedet for til lige at se, hvor lækkert det så ud. Og måden jeg så har lavet den her på, det er så ved at sige nyt device, ny enhed, MQTT hop, og der var den. MQTT device, hop ind, og kaldte den solcelleanlæg, og det er bare en odder. Så hernede, hvor man ikke kan se noget, der er en knap, WhatsApp, og der fortsætter med at være knapper hernede. Har valgt et tilfældigt ikon. I mit tilfælde, der var det noget med, det kan jeg ikke engang huske, det grid. Nej, der, solar. Og så var der igen en knap hernede næste. Og så har vi her add capabilities. Og så har jeg haft noget watt, så det vil sige det power. Og så har jeg forsøgt på at benævne dem rigtigt her. Men det bliver ikke rigtig vist i Homey, sådan som man ville forvente. Jeg burde måske rent faktisk vælge noget andet her, bare lige for syns skyld. Og så for eksempel tage den her, jeg havde taget med artist. Og grunden til, at jeg vælger en af for eksempel kunstner til at vise, om den kører load first eller grid first, det er fordi det her det er et tekstfelt. Så man kan se, så står der hvilken type variabel der ligesom er, der bliver læsset ind i det her. Og jeg vil gerne have noget tekst. Og så er det netop, at man kan tage MQTT Explorer. Og nu havde vi allerede fundet den her med state. Så den kan vi lige kopiere herfra og ind hernede i state topic. Og så gætter jeg på, at meningen er, at man her skulle kunne skrive for eksempel prioritet, sådan så man vidste, at det var prioriteten på en inverter. Men når vi så siger fortsæt, så ved jeg ikke lige, hvorfor den har tilføjet artist også. Sådan der. Så har vi fået den heroppe, og lige nu skriver den prioritet. Men det havde jeg også på de andre, at der stod de rigtige ting, og det forsvandt pludseligt. Men prioritet, load first, og så kan man så se, hvis man klikker sig ind på den, at det er sådan en, kunstnerfane. Og der har jeg selvfølgelig med den anden dernede, har jeg fundet alle de informationer, jeg synes, der var interessant, og fundet selve de her state topics på dem, og så har jeg tilføjet dem som ekstra, som ekstra capabilities, ekstra muligheder for selve den her MQTT-tile. Og jeg ved godt, at de sidste par videoer her måske har hørt til de lidt mere langhårede videoer, men til dem, der synes, at det bliver for meget, så bare rolig. Der kommer også et par dimsevideoer igen med nye smart home dimser, fordi Shelle har været så søde at give mig nogle flere dimser, som jeg ikke har prøvet. Og jeg mangler jo også stadig at kigge på et par af de dimser, de allerede har givet mig, så der kommer mere af det. Men så tror jeg egentlig bare, at jeg vil takke de her skønne mennesker, som er medlem på kanalen, og jer andre, som abonnerer på kanalen.
og jer andre, som abonnerer på kanalen. Og så ses vi ellers bare næste gang. Hej hej.